Godmorgen, Tristan. Den står 0-0. De er lige startet. Og de vandt den første kamp 4-1. Over... det kan jeg sgu ikke lige huske. Esbjerg måske. Den er lige startet. De presser også lige nu. Har vi haft nogle store chancer? Nej. Vi har næsten ikke haft bold. Det er tæt på det. Hurtigt, Sander! Hurtigt. Sådan, Storm! Godt ved den! Sådan der! Tag den hurtigt. Hurtigt. Sikker. Godt lagt. Kom igen, Storm! Godt lagt, Sikker. Står vi 0-0? Ja. 4 minutter. Og spil. Kom on. Godt, Cornelius! Spiller fremad! Jeg kan ikke gribe hele vejen. Godt, Cornelius! Tobias Melle! Tobias Melle! Højre side. Var der noget? Ja. Kunst 4. Er det den der, eller er det derovre? Jeg ved faktisk ikke, hvad det er kunst 4. Men nej, det rinder og
Spil den bagud. Spil den. Helvede, Victor. Det er helt ret. Det er lort, det er lavet. Han ikke også spiller den bagud der. Han presser sig selv og sit hold. Bare spil den bagud til målene. Masser plads. Sidste gang, da vi Kobe, så var der en regel, man ikke må tage med ender. Nå? Var det ikke det? Jo, vi har spillet med en gang, hvor man ikke må tage den op. Det ødelægger hele spillet. Gør det ikke? Man kan vel godt spille uden. Gør man ikke? Hvis det var bedre, så kunne man bare score flere mål. Man får måske noget mere spil ud af det, hvis man ikke hele tiden kan spille den tilbage til målmanden, der bare kan samle den op. Så skal man strøge sig ud igen og så. Ja, så må man bevæge sig noget hurtigere. Godt lavet, Sebastian Ørsted. Og så indover. Nemlig. Og hold, yes. Det var det. Flot spillet, Sebastian.